og velkommen til den her video. I dag vil vi lave et hårhul. Jeg poster altid videoerne. Nå, men det er fordi, vi har været I København. Ja, det strået. Ja. Og så vi har også lidt på Bilka, men det er 2 ting på Bilka, men det må I lige leve med, fordi vi vil så gerne vise jer det. Mm. Jeg ved godt, der er sådan nogle prikker, det er ret irriterende at kigge på, ikke? Men jeg håber selvfølgelig Det er fordi, stadig, det er dårligt. Vi gør det lidt om aftenen, fordi at vi vil gerne, vi lige komme hjem, og vi vil gerne lave det så. Men jeg håber selvfølgelig, at vi ser videoen alligevel, selvom kvaliteten er fucked up, men... Nå. Det er mig. Den første butik, vi var i, det var Tier. Hvad du vil kalde det? Jeg elsker... Jeg siger tiger. Men jeg siger faktisk Tiger. Hvad jeg vil kalde det? Jeg går altid shop amok i Tier. Ja. Og køber ting, jeg ikke har brug for. Men det, jeg har købt i dag, det er faktisk nogenlunde nyttigt. Ja. Lad os bare komme i gang. Den første ting, det var den her. Man kan hive dem ind og ud. Det er skuffer. Det er lidt hårdt måske, ikke? Men Man skal det bare lige løsne den sådan noget. og jeg overvejer måske at male den, sådan, så den bliver lidt pænere. Men så for eksempel kan der ligge læbeting her, ikke? Ja. Og her kan der være en mulig anden øjenskygger, og der skal være alt muligt. Og mascara hernede kunne det være. Dem vil jeg bruge til makeup. Og vi skriver ned under, hvad det kostede. Ja. Hvis vi kan. Enten på skærmen, som I nok har lagt mærke til. Men ellers så har vi nok skrevet. Og hvis ikke lige vi gør det med den her, så kostede den her 30 kroner. Ja. Og den næste ting, jeg trækker op af posen, er det her læder i blåt. Hold kæft, det er dårligt lavet, at man skal ikke kunne se min telefon. Det er min. Nå, men ja, det var det her blå læder. Fordi jeg skal bruge det til sådan en julegave, eller ikke en julegave, en fødselsdagsgave til min farfar. Ja. Daddy. No. Grandpa. Det næste, jeg trækker op, er det her hed. Hun hedder Hanna Sarhofer. Hanna. Ja, og det var også et M. Jeg overvejede at købe det, fordi det stod her. Men det købte jeg, fordi så ville jeg male det. Og så ville jeg sætte det på mit værelse. Ja. Kan vi egentlig lave, men det er fordi, at vi sidder bare sådan helt vildt dårligt. Ja, jeg tror det. Den sidste ting, jeg købte, er... I tier. Ja, i tieren. I tier. De har metallic maling. Eller, ja, der er sådan en guld eller sølv. Så er der en guld og en bronze og sådan en rødlig farve. Jeg vil bruge dem til at male håret, tror jeg. Måske. Og det er også bare godt at have sådan nogle til lærred og sådan noget. Og så kunne jeg sådan noget metal. En halvtal. Den næste butik, vi var inde i, og der var jeg også inde og købe noget, så det var jo bare løg. Ja. Og jeg viser først mine ting, for det var mig, der fandt den først. Okay, jeg starter med at vise en. Vi starter med vi skiftes. Først, så vil jeg vise den her. Wake Me Up Foundation. Sig det da. Wake Me Up Foundation. Jeg har den også. Købt den også. Hun købte den samme som mig. Ja. Og den... Nå, det skriver vi der. Ja, den er ret nice. Ja. Det næste, vi købte var den Wake Me Up Concealer. Det er fordi, jeg tager den hele tiden fra min mor, så derfor bliver jeg nødt til. Ja. Ej, undskyld, vi er så dårligt at kunne se men... vi har taget de lyseste farver. Fordi at så er det bare godt. Så jeg må også bruge som highlighter. Ja. Og næste ting, vi købte, det var den her. Eller den købte vi ikke, fordi vi fik en gratis med. Ja, fordi det var 3 for 2. Stay Matte puder. Ja. Og den dufter fucking godt. Stay Matte puder. Den dufter solcreme, og jeg elsker duften af solcreme. Ja. Jeg synes virkelig, jeg har haft den før, men jeg kom til at ødelægge den. Det dufter sådan, jeg ikke rigtig kan lide det. Det er sådan, wow. Hvis den lige kan fokusere, ikke? Det skal du trykke på fokusere. Det gør jeg også. Du skal ikke tænde så tæt på linsen. Sådan der. At der er sådan en halløj på. Det synes jeg er rigtig flot. I kan lige få et scratch. Du er vildt dårlig til det, det er jeg. Måske skulle jeg gøre det. Ja. For jeg er jo sådan god til alting, ikke? Ej, men det der er jeg så ikke til. Undskyld. Det er så belysning, der gør et eller andet, ikke? Mm. Det der var også den lyseste. Det er godt. Og vejer kun 14 gram.
Så er sådan en bums lige her, så gør jeg bare sådan her. Og så den ene gang væk. Men vi har så bare lige købt de her 3 ting i Max. Og det blev 170 kroner til sammen for de her 3, og det synes vi faktisk selv var ret billigt. Ja, du fik den ene gratis. Ja, fordi det var ret godt. Og så Matas så købte den ikke ved 2. Jeg tog 3 af de her, selvom jeg har en i forvejen, men det er flot. Og bagefter var vi inde i Grænser Siler. Og der Silav. Grænser Silav. Det er sådan. Nej, du siger Silav. Siler. Det hedder bare Siler. Jeg hedder Silav. Det er lige meget. Men der var vi bare inde og kigge, fordi der var alle mulige ting med Medina. Vi køber ikke noget, fordi Det er ret dyrt. det er ikke dyrt, men vi har ikke nogen penge. Nej. Vi har ikke penge nok til det. Eller vi havde faktisk penge nok til det, men vi købte ikke. Og så sidder man til Ja. Nå, nu viser vi Grænser Silav. Jeg tog det her ind i Grænser Silav, selvom jeg har det i forvejen. Why not? Ja. Sådan en kæmpe en, der er så mange plakatbilleder af hende. Ikke? Oh my god. Ja, og jeg ved ikke hvorfor. Jeg skal lige hurtigt vise et hurtigt billede, ikke? Jeg ved ikke hvorfor, men jeg synes, hun ligner Walter på det her billede. Det er vildt mærkeligt. Jeg skal lige finde det. Det er her, ikke? Jeg ved ikke hvorfor. Jeg synes, hun ligner Walter på det her billede. Det er ret mærkeligt. Ja, lidt. Lige Fordi faktisk det, det er fordi, at han har nemlig sådan en trøje på. Eddie har den godt nok også på, men jeg synes, den bliver bare Walter bedst. Ja. Så den tog vi bare. Og så var Hanna i H&M. Eller jeg var det også, men jeg købte den. Jeg havde den i butikken på den, så skide. Nå. Jeg synes, det er noget grimt til. Nej, jeg har også taget en til dem her. Nej, der var kun en. Nej. Du tog kun en. Jeg har Så det er min den en. Fordi, Nej. Jo, fordi jeg tog sådan en kæmpe stor bunke. Jeg har også taget 2. Nej, du tog kun en. Nej, jeg har taget 2. Jeg tog ikke en, det var ikke sådan. Men i H&M tog jeg og købte jeg de her knee-high one-packed, altså sådan knæstrømper. Ja. I størrelse 36 til 38 i sådan en brun hudfarve i sådan noget strik, og de var rigtig søde. Ja. Og så var vi simpelthen. Nu var vi så sådan en creme. Søsterne Grene, ja. Vi skal lige finde. Det ligger altid en makeup-pose, så. Vi har ikke lige nogen pose. I Søsterne Grene, der købte jeg den her Super Glue. Ja. Og jeg købte det her viskelæder til 1,5 kroner. Eller det koster 75 øre, men... Ja. Vi glemte lige, at vi skulle skrive. Det er lige meget, hvis Nu det står er butikken. Nå, der står bare gren på, og det ser bare vildt godt ud. Derfor jeg købte den, og så koster det fucking 1,5 krone. For det her. Det er ret flot, synes jeg. Så et ævle, man ikke havde grene til, så det kunne være ret nice. Ja. Og så var vi i en anden butik, som jeg siger, om Mexico. Så var jeg i en Tricot. Ja. Christine fandt også en bluse, men den var ikke i hendes størrelse. Men jeg kunne ikke lide den alligevel, så. Okay. Den her ting, den vil måske passe... jeg ved det ikke. Den vil passe godt til de der knæstrømper. Men den så var sådan her. Og så står der på den, finding something good without looking for it. Og den er i størrelse extra small. De har sådan mega, der var sådan en trøje til 80 kroner, ikke? Den egentlig strikkede til kroner, ikke? Det var vildt mærkeligt, så stod der en, et eller andet flotte bukser i jeans og sådan noget, det er vildt mærkeligt. Ja. En rigtig selvklædet trøje, men jeg ville lige være købt den. Ja. Så var vi i Bilka. Ja, jeg var der så først, ikke? Jeg var der altså i går, men jeg tænkte, jeg var der i går, så jeg kunne lige så godt. Ja, nu starter jeg med at vise min. Ja. Nå, jeg var i Bilka og købte det her. Så hvis du følger min fans på Instagram, så har du set det. Se her. My fucking god. Sengtøj med Medina. Jeg går i seng med Medina. Jeg skal jo nok få det hyggeligt. Ja. Prøv at se, og bagpå det var sådan Medina, så står der Bladmade og alt muligt. Og det var sådan. Jeg kunne dø for det her lag. Nå. Så kan jeg kysse en godnat. Jeg har med samme ting. Kysse godnat. Og i Bilka, jeg købte det godt nok i går, men jeg tænkte, det kunne godt være med, siden jeg blev også været i København. Så ja. Der købte jeg den her Baby Lips. Jeg havde den i forvejen, men den blev væk, desværre. Det er den der Hydrate
Ja. Og så var vi faktisk også i magasin. Og så i magasin, så købte jeg, jeg købte ikke, jeg tog det her. Selvfølgelig. Så nu har jeg ret mange af dem, og så har jeg lige nogle derovre også. Ja. Men der var vist ikke flere ting, vi har købt, så det var ellers bare det for det her haul. Jeg håber, I kunne lide videoen. Ja. Selvom at jeg Dårligt lys. Selvom jeg ikke havde så mange ting og sådan noget. Men der er igen tilbage, at vi ses igen på et tidspunkt, håber vi. Og så håber jeg, at I vil abonnere.